Du når ikke dine mål, fordi din hjerne aner ikke, hvad den skal gøre. Hvis dine mål lyder lidt som, jeg vil gerne blive sundere, eller jeg vil gerne blive slankere, så er det simpelthen for uspecifikke til at kunne give dig en specifik, konkret plan på, hvad du skal gøre for at opnå dine resultater. Og det er et problem. Vi skal blive meget mere specifikke i forhold til, når du sætter et mål. Det vil sige, at dit mål må meget gerne lyde sådan her. Jeg vil gerne tabe mig 15 kilo og have markerede mavemuskler, for eksempel. For så snart du har en specifik målsætning, så er det meget nemmere at lave en specifik plan til den. Den må meget gerne indeholde, hvad skal jeg gøre, hvordan skal jeg gøre det, og hvornår skal jeg gøre det. For der er ikke noget mere irriterende, end at stå mandag i supermarkedet og have alle mulige intentioner efter weekenden om at blive sundere og spise flere grøntsager. Og så står man dernede i supermarkedet, og man aner ikke, hvad man skal lave. Hvor mange grøntsager skal man egentlig købe? Hvilke grøntsager skal man egentlig købe? Og hvordan skal man egentlig lave dem også? Hvor meget skal man også spise af det? Altså det er en hel række spørgsmål, som man ikke har svar på. Og det er en tydelig indikation på, at der er et hul i din målsætning og den konkrete plan, du har. B.S. Christiansen var altid super god til at netop specificere det her med hvad, hvornår og hvordan. Og jeg elsker hans citat med, hvor han siger, at du kan simpelthen ikke møde op uforberedt til din træning og forvente top performance. Og det er lidt det samme, så jeg synes, at der er mange, der dukker op i deres køkken, fuldstændig uforberedte, og tænker, nå ja, hvad er det, jeg har i køkkenet, i køleskabet? Hvad er det, jeg skal lave? Og jeg kan ikke lige finde ud af at lave mad, men hvordan skal jeg sammensætte det her? Hvor meget skal jeg spise? Og hvad er der protein i forresten? Og ja, man kan ikke bare købe en kogebog, og så tro, at man kan lave mad som Hannah Grant. Jeg vil gerne have, at folk blev lidt bedre til at anse sin madlavning som sin træning. Fordi madlavning er også noget, vi skal øve os på. Og der er mange, der fastsætter sin træning, fastsætter tid til at træne. Men jeg ser alt for få afsætte tid til at øve sig på at lave mad. Og i bund og grund så tror vi hele tiden, at vi laver mad. Men jeg tror ikke rigtigt, det er sandt. Jeg tror, at hvis du kigger ind i, hvor ofte du laver mad, og det faktisk er sjældnere, end du tror. Og hvis vi fastsætter det lidt mere i skema, så kan det være, at du måske laver mad 2 gange om ugen, eller 3 gange om ugen. Og så snart man bliver klar over, hvor mange gange man egentlig står i det, i forhold til, hvor ofte det dukker herop og tager din energi, så tror jeg, du vil blive overrasket. Jeg kan virkelig godt lide at anbefale, at man afsætter et tidspunkt om ugen til at øve sig i at lave mad. For eksempel mandag 17.30. Man har måske købt ind til det om søndagen, og man har forberedt, hvad man skal gøre. Deri kan man faktisk begynde at udforske lidt mere med overskud. Hvordan kan man øge sit grøntsagsindtag? Hvordan kan man øge sit proteinindtag? Kan man lave nogle nye fødevarekombinationer? Igen, at man anser madlavning, som om man byggede sig op til træning. Som vi alle sammen ved, hvis vi skulle opbygge muskler, jamen så begynder vi ikke bare at træne som et top professionel atlet. Du bliver nødt til at acceptere dit udgangspunkt, og så trappe dig op. Fordi sammen med dit overskud, så vil du lære det. Det nye, som du har øvet dig på, det bliver lige pludselig ret nemt. Og så kan du bygge ovenpå igen, indtil det bliver ret nemt. Du er tryg, og du føler, at du gør det nogenlunde hurtigt. Du skal ikke tænke så meget over det, så bygger du på igen. På den måde vil du faktisk hurtigere nå dit mål med at lave sundere mad, hvor du skridt for skridt har bygget dig op. En nem måde at gøre det på, det er at implementere, altså arbejde med de retter, du allerede kender til. Så drop lige alt det der, det skal være så sundt, og det skal være alle mulige hemmelige opskrifter fra Instagram. Prøv at se og anse de retter, du allerede har i dit hverdagsliv, og se, hvad kan du konkret gøre for at optimere den enkelte ret. For eksempel, hvis du plejer at lave lasagne, så kan det være, at du bruger 2 gulerødder i den lasagne. Den lille optimering i forhold til grøntsagerne kunne være at doble op på gulerødderne, altså få 4 gulerødder i,
og smide en hel squash ned i den. Over tid bemærker du måske, at der godt kunne komme mere oksekød eller kød. Det vil sige, du vil procentmæssigt per mængde mad få mere protein i den mængde. Igen over tid kan det være, at du opdager, at der er alternativ til den sauce, du laver, der er lidt fed, hvor du kan reducere lidt i kalorierne. Og lige pludselig ender du med en helt fantastisk ret, der hedder lasagne, lavet på en sundere måde, meget mere protein, mindre fedt, flere grøntsager og fibre. Hende, som inspirerede mig til meal prepping, det var Charlotte Birkow, fitness-dronning i 80'erne. Hun tog Danmark med storm, hvor hun kom ud med Baller og Stål-serien og lærte danskere at lave fitness og styrketræning hjemme hos sig selv. Hun nævnte engang, at hun altid på rejsedage, før hun gik i bad, så tog hun bagerplade, bagepapir, satte kyllingbryst, som hun hurtigt marinerede, ind i ovnen, 200 grader i 24 minutter, mens hun gik i bad. Så kom hun ud, tog makeup på, tog tøj på, og så når man er færdig med det, så var kyllingebrysten afkølet. Hun kunne ligesom tage en tortilla, lidt dressing, snit spidskål, kylling i, pakke dem sammen, og det var klart. Og jeg kan huske, at jeg blev så imponeret, fordi jeg tænkte, shit mand, i en vane, hvor vi tror, det tager 30 minutter at tage, tog det hende faktisk kun 5 minutter ekstra indsats i hendes liv, fordi hun fik implementeret det ind i hendes rutiner. Og det er der vaneimplementering, altså at du fletter dine egne vaner ind i dine rutiner, kan være så smart, fordi det tager ikke så lang tid. Men du skal vide, hvornår ind i dine egne rutiner vil du implementere dem. Så du sparer tid på det. Du får lige pludselig noget lækkert at spise på din rejse. Det er sundt. Det har ikke taget særlig meget tid. Og det har faktisk måske frigjort, at du kan spise noget sundt, mens du er ude. Jeg blev i hvert fald helt fuldstændig blown away og lovede mig selv, at jeg vil også blive en prep queen på et tidspunkt. I hvert fald i forhold til at specificere mål, så kan man gøre sig selv en kæmpe tjeneste ved at specificere et mål. Det skal ikke hedde sundere eller slankere. Præciser det. Hvad er det, du går efter? Og nej, det skal ikke være helt vildt ambitiøst. Det skal være moderat. Noget, du kan forholde dig til. Noget, du synes, det er spændende, som du gerne vil have, men ikke noget, der gør dig ængstelig. Og så skal du specificere, hvilke konkrete ændringer laver du for at kunne opnå de her resultater. Hvad er det, du gør? Hvornår gør du det? Og hvordan gør du det? Og det sidste, det er, jeg vil ønske, folk vil lige lægge ambitionen lidt mere ned i starten. Folk kan være sindssygt ambitiøse i starten. De vil hele verden. Og fordi det er så meget, så mister de motivationen. Jeg vil ønske lidt mere præcision. Præcision på, at du konkret ved, hvilke konkrete ændringer laver du for at opnå dine resultater. For så går det netop fra intention til vanesucces. Mit navn er Snajdis Overgaard. Jeg er kandidat i ernæring og adfærdsspecialist og hjælper folk med at opnå succes med deres vaner.